også en lignende undersøgelse fra en konkurrent. Man har spurgt de største topchefer i de største virksomheder i verden, og der svarer 9 ud af 10 af de her CEOs, at deres største bekymring, det er cybersikkerhed og hacking. Og det er altså før problematikker som inflation og krig og så videre. Så deres største frygt, det er hacking og cybersikkerhed. I vil faktisk gerne stå et slag for, at når ledelsen tager det ansvar og informerer medarbejderne også om nogle af de der ting, som man måske har hørt før, men ligesom tager ansvar for, at nu ved alle det, altså så er medarbejderne også motiveret til at forsøge at efterleve det. Ja, det er meget sjældent, vi ser, at nogen kører over for rødt med vilje. I sidder jo med en del forskellige virksomheder i jeres job. Har I nogle sådan konkrete eksempler, hvor man kan sige, der førte et angreb til nogle ret negative konsekvenser? Ja, altså vi ser det et eller andet sted hver dag. Der sker hele tiden noget hver dag. Altså jeg tror også, der var en masse offentlige myndigheder, der var trætte af deres hjemmesider var nede sidste uge. Senest har man også set virksomheder, der lever af at hoste andre folks miljøer gå konkurs, fordi de blev hacket. Det er jo sådan, når vi kan ikke tilgå det her data, så kan vi ikke rigtig leve af tilbyde den virksomhed type service, vi leverer. Så kan man ikke rigtig mere. Så kan du ikke rigtig give virksomheden at sige, det her data, som kære kunder, I har afleveret hos os, det er nu tabt. Så har man jo rigtig en virksomhed tilbage at drive. Det er i hvert fald svært at overbevise sine kunder igen om det, at de skal placere det hos en.